Hej folkens, så er vi tilbage Hey, what up? med episode 2. Ja. Ui. Undskyld, at episode ikke gik for godt. Men ja, sorry for that. I'm so sorry. I'm so sorry. Okay. Det gik ikke så godt. Ja, fortsæt. Så med episode 2. Som Hey, sagt, don't steal kill. bitch. Og I vil nok regne med, at der kommer rimelig meget zombies ud. Og måske lidt multiplayer en gang imellem. Jeg bliver Ops 2. Men ikke så meget. Det tror jeg. Det tror jeg ikke bliver sådan et stort hit her. Ja, men vi kan da prøve. Hehe. Vi skal nok prøve at holde videoerne ved lige med en om dagen mindst. Hey. Men min kanal, den er nede i description. Bare, så kan I tjekke den. Husk lige at gå ind og subscribe til den også. Yeah. Jeg er her, husk det. Wow. Hej. Ved de overhovedet, hvad jeg hedder egentlig? Har jeg egentlig sagt det? Ja. Nå ja, okay. Nå, det havde jeg glemt. Ja, jeg glemmer hurtigt. Nej. Boksen er inde herinde i baren. Nej, er den ikke derovre med? Nej, den er inde i baren nu. Nu skal du åbne, du har flest penge. Ikke endnu, jeg åbner ikke endnu. Okay, jeg skal lige have nogle flere penge. Mangler penge. Kan de ikke bare komme med en hel masse zombier nu? Ja. For at kunne få nok af de spasser. Die. De skal have du skal knife dem 2 gange nu. Jeg ved det er for hver runde. Hvis man er i runde 2, så skal de knife 2 gange og sådan. Runde 50, knives 50 gange. Nej, ja godt du knifede. De skal sådan cirka have 5 skud i headshot, før de dør nu. Det er ikke engang råd. Shit. Jeg har lige præcis råd. Det har jeg også lige om lidt. Fuck it. Gå da væk. Barrett. Lol. Og som mig, der er virkelig god med sniper. Ja. Yeah. Kan jeg bare ikke ramme nu. Altså sniper er nok ikke det bedste. Jo, i den her bane. Står sniper op. For eksempel, jeg fik M1216. Den der spray shotgun, den er mega god. Den er god. Nå ja, dem dræber dem på one shot. Den er mega god med i multiplayer delen. Den er fucking god. Jeg elsker den gang. Nej, det er bare kaboom. Det er boom. Jeg skal have mit våben lige om lidt. Jeg skal have startet min pistol. Jeg erstatter ikke min Barrett nu. Nej, først til når vi kommer længere op i runder. Fordi så bliver det sværere og sværere. Quickscope er lige en zombie. Lol. Hvad er der? Også tænk på, at der kommer herind. Ja, der er en efter mig. Jeg skal op af den våben nu. Skal jeg, når jeg har råd. Så skal jeg erstatte min pistol. Ja, det har jeg lige erstattet. Hvad fik du? Jeg fik Raygun. Reload. Hvad er det koster at åbne de der ting? Hvad for noget? For random våben. For random våben, hvad mener du? Ja, den der kasse, hvad er det nu, det koster for at få et nyt våben? 950. Nej. Og mig lader 100 endnu. Ja. Det kan du hurtigt skaffe. Ja. Hvis jeg ikke stilkælder. nu skal vi bare fatte nogle der skal bare komme mange zombier nu. Ved du hvad Death Train er? Hvad er det? Det er hvor du får en masse zombier til at løbe efter dig. Så hvis du har Raygun, så er det kraftedeme fucking godt. Så, næsten råd. Ja, jeg skal bare nakke et eller andet dyr mere. Skal vi finde et last kill? Han er her. Der kommer en her.
Skal lige op og chain the pistol. Nu kan du bare knife. Dål, jeg fik RPG. Reload. Okay. Hvad? Sådan. Jeg skal lige reload os selv. Hey, jeg skal lige reload selv. Sådan der. Fail. Jeg skal af med. Jeg skal snart af med. Jeg fik en RPG. Den er ikke særlig god. Nej, det er ikke godt. Jeg skal have mit våben. Jeg skal skifte Barret ud. Jeg skal bare have nakket nogen nu. Jeg gider ikke have det våben igen. Hvad er det? SMR. SMR? Ja. Dål. Den rammer fucking dårligt, den gør. Det er fandme sådan en dårlig våben. Det er bare en eon. Med penge. Piece of money. Det værste er, når man får den der bams der. Ja, men man får pengene tilbage. Dål. Det gjorde man da ikke lige da det kom ud. Jo. Gjorde man? Ja. Det mener jeg ikke. Lol. Det var da bare fordi jeg kan spille det her nok. Jeg sagde, hvordan kan jeg ikke ramme en zombie, der er lige foran mig med quickscope? Godt det der. Skal lige op og skifte min RPG ud. Boom. Nom. Ja, du prøver ikke reload RPG'en, den skal jeg nok ikke bruge mere. Triple kill. Bare lige stor camp her. Med RPG. Jeg håber jeg får hammer her om lidt. Jeg fik M-tar. Shit. Reload. Det skulle jeg allerede foran. Gå væk. Gå det væk. Jeg fik også M-tar. Gjorde du? Ja. Det er faktisk okay godt våben. Headshot. Bare i multiplayer-delen så er det ikke. Så er det knap så godt. Den er faktisk heller ikke særlig god i den her. Er det ikke? Ja, jeg fik Magnum. Den tager jeg hellere i stedet for den. Det er et godt våben. Så er Raygun og Magnum. Den så sidste zombie. Der var den sidste. Den drev den one-shot om. Vi har ikke været nede en eneste gang endnu, Kevin. Jeg kunne til at kunne skrive. Nå. Sorry for that, YouTube. Sorry guys. Undskyld hvis jeg er rimelig mærkelig. Godt nok. Dø for satan lige. Fjæset fløj af. Der står bare heroppe og camper. Godt da. Tjekker lige om der kommer nogen op til dig. Der var en. Ikke flere. Nu skal jeg lige have skiftet min M-tart ud. Min retard ud. Retard. Jeg fik bamsen. Lige meget, du får pengene tilbage. Gå væk. Moin. Oj! Tag den. Godt. Gå væk. Det var den, der gav dig max ammo. Eller, nej, ikke max ammo, flere points. Ja, vi har ikke engang været nede en eneste shit i gang. Nu skal jeg over og skifte min shotgun ud. Nej, ikke din shotgun. Okay. Den tager. Shotgun, den kan... Så heller retard. Hvorfor kan jeg ikke ramme den fucking zombie? Går sådan bagud med min mand. LOL, jeg fik ballistic knife i stedet for... Det er faktisk ikke så godt. M-tar, lige meget. Det må være god i starten, faktisk. Ja, men jeg one-shotter stadigvæk her, gør den ikke? Nej. Gør den ikke? Nej. LOL, ad. Hvor fanden kommer de fra? Norm. Dø. Og jeg skal bruge noget ammo til min shotgun.
Jeg har ikke mere ammo til min shotgun nu. Det er sur røv. Ui, shit. Lol, hvor mange skal de lige have, de der knive der? Åh, Emil! Fuck, jeg faldt ned. Jeg stod lige ved at reparere et vindue, så de kunne komme. Take me up! Take me up! Jeg skal lige have ordnet, sådan de ikke kommer lige sådan. Det gør de sgu ikke, jeg ligger bare her og nakker. Åh! Oj, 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 oj! Du igen! Åh. Ej, fuck det. Nå, det var anden episode. Vi ses YouTube. Ja, ses alle sammen. Moin. Hej hej.